har et stærkt med mand i en skraldespand. Skraldespand, de kører i en skraldespand. Luk lige låsen, ja. Ja. Du kører et verdens sygeste mænd. Så rejser sig. Rejsing! Op med dig. Jo, nu er der. Så rejser op. Og så har vi ikke kameraet. Høj. No, ned. Prøv lige at kigge ud af siderne. Nej. Det kan jeg lære, ja. Prøv at lægge det. Den her film er sponsoreret af Pepsi. Åh nej.